Ideen til det her udspringer af den kampagne, som Dove kørte i 2004, som vi kalder for Real Beauty. Og de har lavet sådan noget markedsresearch til den her kampagne, hvor de fandt ud af, at der kun var 4% af kvinder, der syntes, at de var smukke. Og derfor så var deres mission ligesom at gå ud og så bruge nogle kvinder, som almindeligvis ikke blev eksponeret i de her sådan nogle modelundertøjsbilleder, hvor klassisk set har været meget tynde kvinder. Og de vil så, deres mission statement var, at de vil create a world where beauty is a source of confidence and not anxiety. Så de vil få folk til at få det bedre med sig selv, basalt set. Og det vil de gøre ved at vise nogle kvindetyper, som almindeligvis ikke blev vist. Og naturlighed ligesom i højsædet. Så det jeg prøver, eller min idé har været, at jeg sad og kiggede på de her billeder, og så tænkte jeg, at det kunne være fedt at gøre det i en nutidig kontekst. Altså remediere konceptet omkring real beauty, og så gøre det i en fitnesskontekst. Fordi jeg ser, at det her paradoks omkring, at mens fitnesskulturen burde netop give selvtillid, og den burde give glæde og så videre, så er det ofte, eller kan være en kilde til frustration og til selvled og til et forkert indstilling til sin krop. Og specielt rammer det mange unge piger. Vi ser ved siden, at der er flere piger end nogensinde unge piger, der bliver ramt af spiseforstyrrelser. Og det kan vi nok godt tilskrive, at vi har fået så stort fokus på sundhed, og vi har fået så stor mulighed for at eksponere os selv via sociale medier. Og det vi netop ser via de sociale medier, det er, at det er en bestemt type af kvindekrop i fitnessmiljøet, der ofte bliver eksponeret i videoer, i magasiner, i generelt billedmateriale eller slags. Der er det ofte kvinder med sixpack, det er ofte kvinder, som er meget lavt nede i fedtprocent. Og det gør det er en del af fitnesskulturen, og det er helt fint, og sådan skal det også være. Men der mangler et modbillede til det. Så det jeg håber at skabe med det her fotoshoot, det er at vise nogle kvinder, som alle sammen er flotte og træner og har former og går op i sundhed og kost, men de har altså ikke sixpack, og de har nogle former, de har nogle kurver osv. Og på den måde skabe et mere nuanceret billede af, hvordan det egentlig reelt forholder sig i fitnesskulturen. For der er rigtig mange, der render rundt og tror, at hvis du skal træne, så skal du også se ud på en bestemt måde. Altså der er et bestemt kvindeideal.